Hej. Vi napper sgu lige en vin mere fra Le Sort de Lange. Den her gang fra huset selv. Sådan da. 2016, eller som man kalder den, 2016. Som i sådan pænt snak nok betyder 2000 og knep dig selv. Ja, et skodår, virkelig et lortår. Han har nærmest ingen vin overhovedet, men en lille smule fra de ældste stokke er blevet reddet eller blevet til vin. Vinen er en, det er svært at se nok, men Quentin Bors og hvad hedder det, Chilium Cash nede fra Languedoc har sådan en fight i den her, kan man godt sige. 50-50. Quentin Bors leverer Grolo fra gamle stokke, og hvad hedder det, Guillaume Cass leverer Senso, 50% hver, og det laver de i den her Le Clash 2016, altså. Lad os dufte til det. Det er meget, det er sådan meget, Quentin laver for mig sådan meget, meget fine, pigerne vine. Nogle af dem er vilde og lidt skøre og lidt skæve, men når han laver stor vin eller større vin, så er det sådan meget præcist. Altså det er frugt, og det er meget sådan ren frugt. Men ikke i klassisk forstand, den har ekstrem sådan åben bærnæse. Nok noget krydderi fra Languedoc, men så egentlig ikke sådan ekstrem meget. Mere den her sådan renhed. Ja, altså det der virkelig slår mig, det er den der totalt friske, pigerne frugt, som jeg tror vil kunne lave længe, hvis man gider at vente, og det gider man nok ikke. Hvorfor skulle man? For det dufter skide godt. Men sådan meget fint, åbent og bærrigt. Virkelig lækker næse. Ikke noget animalisk, ikke noget skørhed, ikke noget skævhed. Bare ren frugt. Også syren, balancen, det er sådan, det er næsten bourgogneagtigt, det er virkelig sådan svævende, let, fint, og bær, masser af bær. Igen, ingen skøre ting, en lille smule urter, men virkelig bare primært den her elegance og finhed og lethed. Som sådan er hovedordene. Det dufter ikke af Bourgogne, og det smager ikke af Bourgogne. Men det opfører sig sgu lige sådan. Det er virkelig, det opfører sig som en stor vin på den her lette, fine frugt, som er båret af syre og renhed. Det er smukt. Jeg er glad. Og jeg har fået 60 flasker af den her, som er en lille produktion jo. Han har nærmest ingen vin, så det er fra hans eget hus 2016. Eller lorteåret, om man vil. Kan I have det godt. Hej.